Så skal der måske shakes lige om lidt. Det ved vi ikke. Det må vi jo spørge den næste pige om, eller se, om hun shaker, eller hvad hun gør. Men det er i hvert fald Mathilde, der skal synge Shake It Out. Her kommer hun. Hold da op.
det var fandme godt. Det var jo skægt at se. For det første sidder jeg og forundrer over, at når I vælger nogle sange, I er ikke bange af, at I vælger altså nogen, der er lidt sværere med at gøre. Og jeg kunne se, at det var lidt svært for orkestret at spille en gang imellem. Men du klarede det fantastisk godt. Og så vi jo lige starten på noget, man kan kalde sådan en lille koreografi. Du sælger varen, og du er klar over, at der skal mere end bare en stemme til. Man skal også have det visuelle med. Det var dejligt at se. Så flot, flot. Jeg kendte ikke den her sang, men jeg er sikker på, at når jeg hører den i fremtiden, så kan jeg ikke høre den uden at tænke lige præcis på dig. Fordi det var nemlig, jeg er meget enig med det, Bjarne han siger, din udstråling, når du åbner dig op på scenen, du giver dig selv, og det er rigtig rart at se på. Jeg kendte den godt. Jeg har jo været på diskotek i København nogle gange. Og du leverede den lige nøjagtigt med den energi, som den skal leveres med. Og der var ikke nogen hernede, der ikke sad og rådte lidt med. Og det er jo også meget det handler om. Og god kraft, fuld stemme. Så ja, vi havde en fest hernede i hvert fald. Tak. Tak.